Games, vi er i skole, vi har samme alder. Vi har samme alder, og ja, præcis, så der er ikke så meget stress med, at der skal betales regning og så videre. Og det kører ikke helt igennem i vores teenageår. Og så når vi så rammer 20 år, det er der, hvor realiteten lige pludselig kommer ind, hvor vi begynder at få det travlt. Og så begynder folk at flytte fra de forskellige byer, folk begynder at få arbejde, folk begynder at få familie og så videre, og så får man børn. Og så ændrer hele den her venskabsspil, og så kommer man så i den her regel nummer 2. Hej venner, velkommen til et nyt afsnit af Venner og Vibes. Vi er glade for at være tilbage. Vi håber, I har haft en dejlig juleferie til dem af jer, som har haft det. Og I er kommet godt ind i det nye år. Og ja, ligesom os, bare smider lidt de her forventninger, man havde om de her de er allerede mål. Done. Det var det. Ja, det var det. Man prøvede, men it is what it is. Det gik ikke så godt. Nej, ved du hvad, det var også derfor, vi snakkede om sidst, at ikke sæt for meget. Jeg tror også, det er derfor, jeg faktisk har det okay. Ja, ikke? Jo, det var bare sådan, for jeg har ikke det der pressure. Nej, hvis det går, så går det. Okay, det er okay. Det er bare nogle mål. Jeg har stadigvæk et år endnu. Well. Ja, men vi skal snakke om vigtigheden af venskaber. Friends. Og gode, solide relationer. Ja, lad os gøre det. Ja. Lad os gøre det. Lad os gøre det. Det er vigtigt. Jeg kunne egentlig godt tænke mig sådan at starte med lidt at spørge dig. Havde du egentlig mange gode venner, da du var lille? Og nu snakker vi jo om, da du var barn. Baba. Ja. Så i Zambia snakker vi om. Eller snakker vi, det er vel begge ting går ud fra. Ja, men sådan hvis vi tager udgangspunkt sådan lidt i skolealderen. Jamen, 0. Okay. Ja, det er faktisk, det er faktisk 0. og hvad? Altså 0. opad. Ja, det er faktisk spændende, fordi jeg har jo forskellige oplevelser, så det er faktisk spændende. Du har været i 2 skolesystemer. Ja, præcis, det er et spændende spørgsmål. I Zambia, der havde jeg en del venner. Der var jeg god, fordi jeg altid var aktiv. Jeg var altid ude at spille fodbold. Jeg var altid ude at lave ballade og starte tingene op og sådan nogle ting. Så jeg havde faktisk en del venner. Men jeg tror altid, jeg har været en person, der har haft mit tribe. Ikke også? Ja, så jeg har altid haft mange bekendte og mange, jeg sådan kunne lege med. Men der har altid været sådan 3-4, som var bare sådan, det her, det er min bedste venner, altså det er core, ikke også? Så jeg sammen med, der havde jeg mange venner, så blev jeg 11 år, så kom jeg til Danmark. Jeg skal først lige spørge dig om noget, inden du når til Danmark. Ja. Hvad for en type var du i klassen? Du ved ligesom, man kan være klassens klovn og det der. Hvem var du? Jeg var klog. Jamen, det var det, jeg hører. Jeg var sindssygt klog, altså kig på det her store hoved, mand. Ej, jeg var klog, og i Zambia, der har man sådan en talsystem i forhold til hvem der er klogest. Så det er faktisk mega nederen. Så man får sådan et tal fra 1 til 30, eller efter hvor du ligger henne, ikke? Gjorde man det til der var sådan, der var nummer 1, der var nummer 2, der var nummer 3. Så man skulle snakke med sine venner, hvor ligger du hen? Ja, altså synd på nummer. Præcis, jeg er nummer 30. Shit. Og hvor lå du så? Jeg lå altid i top 3, top 4. Ej, det er virkelig flot. Det var faktisk sindssygt. Proud of you, I got it. Ja, det var lidt så jeg var klog i starten. Og så kom du til Danmark. Og så kom jeg til Danmark og skulle lære et helt nyt skolesystem. Og da jeg så kommer til Danmark, så har jeg jo ingen venner. Nej. Jeg starter forfra, fuldstændig fra bunden af. Og de eneste venner, jeg havde, det var min lillebrors venner. Fordi min lillebror cool. overhovedet. Min lillebror kom til Danmark før mig og min storebror kom hertil, så han havde noget og danne et venskab og et socialt fællesskab. Kunne han egentlig godt dansk der? Han kunne dansk, og vi andre kunne ikke. Så han har lært det også ret hurtigt, faktisk. Han lærte det rimelig hurtigt. Han var her i 2 år, før vi kom. Så nu lige at lære sproget og kulturen og så videre. Så da jeg kommer, så starter jeg helt forfra. Ingen venner. Overhovedet, og de eneste venner jeg kan lege med, det er min lillebrors venner. Så når de kom forbi, og de introducerede mig til Pokémon og de her forskellige og så skal jeg så starte i sprogskolen, fordi at
før jeg kom ind i 5. klasse, så skulle jeg lige lære sproget og kulturen. Så der starter jeg i sprogskolen, og der er der meget om min storebror der med. Der. Og så blev jeg så sat ind i en klasse i 5. klasse. Og det er der, på en helt almindelig folkeskole? På en helt almindelig folkeskole. Det er også vildt nok. Ja, hvad hedder det? Bakkely skole i Vejen på det tidspunkt. Så ja. Og der begynder jeg så at danne nogle fællesskaber eller venskaber i min klasse. Men der, hvor jeg så fik venskaber fra, det sted, det var sport. Så jeg startede til fodbold. Og der var det jo fedt, fordi så var man fælles om noget, og jeg var sindssygt god til fodbold. Jo. Så det hjalp på at blive hurtigt populær. Du anerkendt for noget. Så der får jeg nogle venskaber i fodbold, og det smitter så af på skolen, fordi at der nogle af de drenge, der som jeg gik i fodbold med, de gik også på skolen. Men de fleste af dem gik i parallelklasserne. Så der begynder jeg så at snakke med dem og lege, og så var det den tid, hvor at Beyblade var lige kommet ud. Jeg ved ikke, om du kan... Jo, jeg kan godt huske det. Ja, præcis. Ja. Og jeg var sådan, jeg gik meget op i det. Du var sikkert god til det. Ja, præcis. Altså, ny anerkendelse. Han er så god til det her. Præcis. Jamen, så har vi gerne vil med dig med. Ja, så der er man fællesskaber derfra. Og så var det også sådan, at jeg boede i ghetto-området i Vejen. Vejen har en lille ghetto. Og der er det bare virkelig fedt, fordi der var man altid ude at lege, fordi det er sådan forskellige lejligheder, du ved, og vi havde sådan en fodboldbane lige om bag. Og der var der alle børn fra Sri Lanka, fra Danmark, fra Bosnien og så videre. Og vi var altid ude og lege på den legepladsen. Og der dannede jeg så igen mit tribe, hvor jeg havde nogle forskellige venner, som blev mine bedste venner. Og dem, det kommer vi sikkert ind på, dem har jeg også et forhold til i dag, så det er meget fedt. Og så kom jeg så på efterskolen Kildevæld, og der fandt jeg så mit real tribe, vil jeg sige. The real tribe. Og der har jeg så the gang, så der har jeg mine allerbedste venner, og det de venner jeg har haft de sidste 16 år. Så ja. Ej, det er sjovt nok, jeg kom lige til at tænke på, fordi igen, så er der jo meget stor forskel på Zambia og Danmark, kulturmæssigt, og også måden, man ligesom føler sig fri til at besøge sine venner. Ja. Skulle du ikke også vente til det her med, at du ikke kan begynde, at du kunne ikke sådan ringe på og banke på døren? Altså sådan, det er jo meget mere indelukket. Det har jeg oplevet. Ja, da jeg var lige kommet til Vejen, og min lillebrors venner der, ikke også? Og min lillebror var i skole jo. Jeg var ikke i skole på det tidspunkt, for jeg skulle lige lære kulturen og så videre. Så jeg troede bare, jeg kunne gå over til hans venner, som var sådan bange på, hej, her. Jeg kan huske, der var en lille dreng, der hed Edin på det tidspunkt. Hej, er Edin hjemme? Kan jeg lege? Så sådan, nej, Edin er ikke hjemme, Peter. Okay, det er i orden. Og så går jeg også til sådan en anden, hej, er Jes hjemme? Kan jeg lege? Og så får jeg så at vide af min mor bagefter, du kan ikke bare, fordi jeg tror måske forældrene havde ringet. Jeg har strækkeren kommer konstant her, vil ikke lige få styr på ham der. Hvad er der galt med ham? Så min mor har sagt, han kan ikke lege. Han kan ikke lege. Min mor har så sagt, ved du hvad, altså du kan ikke bare gå over til folks hus. Her skal man lave en aftale, før man kan lege sammen. Man skal ringe. Så var bare sådan, okay. Ja, men så brugte jeg mest af tiden inden for så fjernsyn og blev kæmpe Harry Potter-fan, og the rest is history. Jeg vil så sige, jo, man kan godt ringe på og sådan noget, altså og spørge om personen kan lege. Jeg ved bare ikke, om man gjorde det måske så meget, som du gjorde, fordi lidt, altså sådan som jeg voksede op, jeg har ikke boet i en ghetto, en lille ghetto måske, så du forstår, hvad jeg mener. På den vej jeg også boede, det var lidt samme sådan koncept, som de huse, I boede i, sådan, og mange forskellige, baggrunde. Der var det sådan mødested, det var nede på legepladsen, du ved. Og så var det nemt sådan lige at aftale måske med nogle af de andre børn, eller lige sådan, man kunne bare altid gå ned på legepladsen, og så fandt man nogen ligesom at være sammen med. Men der er bare ret stor forskel, fordi altså i Zambia, der går man jo bare hen, altså det er jo ikke engang, man spørger jo nærmest ikke engang, man går bare ind på hinandens hjem og sammen og spiser sammen. Spiser sammen. Altså min nabo var mere ligesom min bedste ven for sin familie, mellem hvis der mangler salt, hvis man mangler chili eller sådan noget, så hopper man bare over og siger, hey, jeg låner lige den her, kommer igen. Så der var en helt anden frihed, og jeg tror, det er både kulturen, men jeg synes også, at den kultur kan også opleve Danmark en smule om sommeren.
Så jeg tror faktisk, det har også noget med vejr at gøre, når det er, at vi kan være sammen udenfor, så er det nemmere for os at trives, så er det nemmere for os at finde nye venner og bare tage på legeplads og spille noget fodbold. Ja. Hvor om vinteren, der er det lidt mere, der skal man lave de der aftaler. Ja. Men jeg er da glad for, at det så endte med, at du følte, du fik nogle venner igen. Det ville være lidt trist, hvis du kom til Danmark, og så virkelig bare har været den kloge og seje i Zambia, og så kommer du hertil, og så blev du bare en, der blev mobbet i stedet for. Ja, og det er så en helt anden historie. Okay, sorry. Den kender du også. It's another. Det er helt anden. Mobning. Et andet kapitel, ja, ikke? Mobning, der var alt for meget mobning. Ja. Så den tager vi på en anden tidspunkt. Ja, det tror jeg, folk gerne vil høre om. Du har en vild historie. Ja. Ja. Hvem er dig? How is your friendship journey? Altså, jeg vil sige, jeg har faktisk som lille haft mange venner, og jeg var faktisk jeg synes selv, jeg var ret god til at få nye venner også. Jeg har egentlig gået jo selv på en lille privatskole, som i sig selv jo ikke gav så mange venner, fordi der ikke var parallelklasser. Men havde rigtig gode venner og veninder i min klasse, som jeg gik i, og gik sammen med min tvillingbror også, så det var nemt for mig også at blive venner med hans venner. Så ja, men ja, jeg tror altid, jeg har været god til sådan, fordi man fik jo mobil og sådan noget, og man var meget på Arto og sådan nogle ting, så man var mega god til sådan at skrive med folk, man godt vidste, hvem var, og så var man god til at mødes med folk fra andre skoler. Og det kan jeg huske, jeg gjorde i stor stil dengang, og jeg synes virkelig, det er spændende at kigge tilbage på, og overveje, hvor modig man var dengang. Der skulle ingenting til for at få et nyt venskab, og de her venskaber blev altså virkelig sådan, de blev virkelig nogle af mine bedste veninder, de her piger, og det var nogen, som gik altså på alle mulige andre skoler, og så var der selvfølgelig også noget igen igennem sport, jeg gik jo også til fodbold, hvor jeg også fik nogle af mine rigtig, rigtig gode veninder. Så jeg har faktisk altid været en pige med mange veninder, synes jeg, og havde mange altså sådan aftaler sådan på kryds og tværs, hvor at jeg tror sådan lidt mere, hvis man så ser på mine venskaber i dag, det er virkelig sådan skrumpet ind til sådan kernen, igen som hvem der ligesom er min tribe, og jeg vil faktisk sige, at jeg er sindssygt taknemmelig for, at jeg har en tribe i dag, fordi at jeg også ved, hvor svært det kan være at bevare sine venskaber, fordi at man jo bare ender forskellige steder, både sådan i landet, uddannelsesmæssigt, hvor man er henne i sit liv, man vokser måske fra hinanden, så på den måde er jeg virkelig glad for, at de veninder jeg så har fundet, som så er på den efterskole jeg har gået på, at vi stadigvæk holder sammen og holder ved, fordi at det er bare dem, som kender mig allerbedst, og jeg vil virkelig ikke være dem foruden. Men når jeg så også kigger på det, så kan jeg virkelig også godt se, at det er få venskaber, jeg har tilbage. Og det er egentlig ikke, fordi jeg ikke... det er jo ikke, fordi jeg ikke vil have de andre venskaber. Der er ligesom bare sket et eller andet, så det er fadet ud sådan meget naturligt. Så de personer, som egentlig... Altså, de har haft betydning, en stor betydning i nogle faser og perioder i dit liv, ikke? Yes. Lige præcis. Det er ret vildt, hvordan udviklingen lige er. Og det er sjovt, at det ligesom har været sådan for os begge to, og sikkert er for mange, at den der store tribe bliver til en lille, intens, virkelig kerne-tribe med alt det gode guf, der skal være i et godt venskab. Præcis. Og jeg tror det er så godt sagt, fordi det er netop, jeg tror nogle gange så glemmer vi, at venskab også kommer i faser. Altså det her med, at du har en fase, hvor du er et barn, du har en fase, hvor du går på efterskolen, du har en fase, hvor du går på, måske noget højskole. Eller gymnasiet, eller universitet, og så er du en fase, hvor du kommer ind i familielivet, og så er du en fase, selvfølgelig som vi ikke er i nu, hvor vi ikke ved, hvordan det kommer til at være. Det kan vi ikke relatere os til. Nej, det kender vi ikke, men du kommer op i alderen, og de her forskellige faser, er der forskellige mennesker, du møder, og de her forskellige mennesker bliver lidt din lille tribe. Og så vokser du måske fra dem, og nogle af dem tager du med videre, og nogle af dem er det bare sådan nok, at det var det, jeg kan ikke, jeg har ikke set nogen af dem, jeg gik på gymnasiet med i 1000 år.
Og sådan er det, at vi har de her forskellige faser, og lige inden vi havde det her, vi startede podcasten, der så vi jo med Mel Robbins, som hun hedder, forfatteren, og et sindssygt god podcast også, der snakker om det her med de her 3 regler, som hun har lavet, og den ene af dem er det her med, at når vi er unge, som vi begge to har sagt, så er det meget nemt at få venskaber, fordi det er et holdsport, det her med at få venner. Vi er i teams, vi er i skole, vi har samme alder. Vi har samme alder, sted i livet. Og præcis, så der er ikke så meget stress med, at der skal betales regning og så videre. Og det kører ikke helt igennem i vores teenageår, og så når vi så rammer 20 år, det er der, hvor realiteten lige pludselig kommer ind, hvor vi begynder at få det travlt, og så begynder folk at flytte fra de forskellige byer, folk begynder at få arbejde, og folk begynder at få familie og så videre, og så får man børn, og så ændrer hele den her venskabsspil, og så kommer man så i den her regel nummer 2, hvor at der er kun nogle få, man kan være venner med, fordi at det er dem, der giver mening i forhold til der, hvor man er, og det er ikke fordi, man ikke gider at være venner med de andre, men der er bare ikke tidspunkt til det, og det synes jeg er meget sådan fascinerende også at tænke på, sådan, Ja, det giver i hvert fald en forklaring på, at det er jo ikke fordi, at du ikke kan få venner egentlig, men der er på en eller anden måde sådan en helt naturlig proces i livet, og hvordan det ligesom er bygget op og fungerer, at okay, så snart du ikke er i de her arenaer, hvor de er samme alder som dig, samme sted, og der er så mange muligheder, der er så meget at vælge imellem, altså sådan, og der er måske også en større frihed og leg til at lære hinanden at kende, hvor at i dag, der får vi ikke de samme muligheder. For eksempel uddannelse, det kan være alle mulige forskellige aldre, og det kan bare være sværere at blive venner med nogen, som er så langt længere end dig, måske. Så, fordi vi søger jo også de mennesker, som der er samme sted i livet, og som vi kan relatere os til, og vi kan spejle os i. Selvfølgelig kan du kan også blive fascineret af nogen, der er ældre, det er ikke det, jeg siger, men jeg tror bare, at vi opsøger meget af det, som vi selv kan genkende. Og nogen, som måske, hvis for eksempel i dag kunne jeg forestille mig, at børnefamilier vil gerne finde en anden god børnefamilie, hvor de kan mødes og sådan noget, fordi det er på den måde, de kan have samvær. Præcis. Og det er jo også lidt det stadie, vi er nået til i dag. Men hvor vi også nogle gange snakker om, hvor er det dog svært at lære nye mennesker at kende, og få nye venskaber. Men hvor vil vi egentlig også ønske, at vi kunne det, fordi man savner lidt den der tid. Det var også spændende at lære nye mennesker at kende. Der er bare et eller andet over det, fordi man også sådan lidt, okay, hvad så hvis jeg ikke havde min tribe? Ja, præcis. Altså, vil jeg så og bare det er være en skræmmende ensom? tanke. Ja. Og der er der mange, der er i. Altså, i Kolding har vi jo en forening, der hedder Ven til En. Og det er faktisk en forening, der handler om, at mange mennesker, altså de folk, der er ensomme, og måske ikke har en ven, de kan komme derover og få dannet de her fællesskaber og så videre. Og der er bare mange, der er inde i den her situation. Og selv jeg, der har venner, fordi mine venner igen, de bor så mange forskellige steder. Vi er ikke samme sted, og vi er ikke så tæt, eller vi bor ikke så tæt på hinanden. Jeg kan falde i den fælde, at være ensom. Så hvis du forestiller mig, som har venner og har egentlig et godt socialt netværk, kan være ensom, hvad så med de folk, som slet ikke har den her sociale netværk? Hvad gør de? Dem, som aldrig har aftaler. Præcis. Jeg er så sindssygt taknemmelig for, at jeg gik på efterskole, fordi at det var en af de steder, hvor jeg sådan, okay, her lærte jeg en bestemt gruppe af mennesker at kende, som så har været i mit liv lige siden. Og jeg kan slet ikke tænke på, hvor hårdt det må være for de folk, som måske ikke har den der kerne af venskaber, ikke? Jeg tror også, fordi jeg kom til at tænke lidt på, hvad er årsagen til, fordi der er så mange, der siger det her med, at de venner, de stadig har i dag, det er fra efterskole eller højskole. Og hvad er årsagen til, at det netop er dem, vi holder fast ved? Og det får mig til at tænke, det er jo fordi, det er den intense oplevelse, vi har haft sammen. Det er ligesom den, der betyder noget for os. Fordi jeg kan jo godt tænke tilbage på mine venner fra folkeskolen og sådan noget. Og alligevel, selvom jeg har gået måske i den samme klasse fra 0. til 8. klasse i hvert fald, ikke? Så er det stadigvæk ikke dem, jeg ser tilbage på som værende mine bedste venner, eller dem, som jeg har bevaret venskabet med. Fordi det der ene år eller 2 år på efterskole, det udgør mange flere år, end de der 8 år, du havde på folkeskolen. Fordi det er så intens, og fordi I ikke kun er sammen i skoletiden. I er sammen alle døgnets timer, og I ser hinanden i nogle sårbare situationer. Og jeg tror også bare, at det lige præcis i den alder, hvor du er på efterskole, du udvikler dig så meget som menneske. Du er i en kæmpe udvikling, transformation.
følelsesmæssige rutsjebane. Du er totalt i pubertet, du er i modningsprocessen på fuld skrue der. Der kan være heartbreak, du oplever ligesom, jeg kan blive forelsket, jeg kan blive ægte forelsket, måske det her, det skal være manden i mit liv, det skete ikke. Der er nogle veninder, der var der for mig. Du kan, det her med at opleve savn til hjemmet, men okay, du finder tryghed i dine veninder i stedet for, fordi at de er dine søstre. Og jeg tror bare, at det er derfor, at vi faktisk har de her venskaber stadigvæk, fordi at den oplevelse har været så intens, og man har set hinanden på så mange måder, som man ikke vil se i andre sammenhænge. Præcis. Og lige det her med intens og tid, det nævner hende der med Robbins også igen. Hun siger, at for at du skal have en bekendt god ven, så skal du bruge omkring de her 50, jeg tror det var 50 timer, eller 100 timer, hun snakkede om. Men for at du skal have en rigtig bedste ven, sådan en god ven, der skal 200 timer. 200 timer, du skal bruge. Og det er jo igen, hvor vil du nogensinde bruge 200 timer med en person, og det gør du igen på en efterskole, der har du mulighed for det. Men jeg vil så sige, jeg kender også andre folk, der er gået på efterskole, som desværre ikke har fået det ud af efterskoleophold med venskaber. Og det kan også ske. Det kan godt være. 100%. Og det er jo også bare det der med, at måske har vi to været heldige, at vi har. Men det er skoleår, man er kommet ind i. Altså, eller jeg føler også sådan, du kan jo netop ikke bare være sikker på at få de her venskaber, fordi der er så meget, der skal gå op i en højere enhed. Hvem mødes man med? Hvem inviterer dig ind? Altså sådan, alt kan faktisk have en afgørende betydning for, om det bliver til et venskab eller ej. Og det er også noget af det, hun siger i det klip, vi lige så, hvor at hun ligesom siger, at i dag også, nu når vi måske føler, at vi ikke har så mange venskaber, vi skal være modige. Vi skal tage noget af det der, vi havde dengang, og bruge det i dag i vores tid til at. Det er ikke fordi vi ikke kan møde vores nye favoritperson. Og det elsker hun siger det der. Ja, det er mega fedt. Du kan godt møde din nye favorit bedste ven. Og du tror lige nu, at du ikke kan møde den person, men den person skal nok komme, hvis du selv tør at gå ud i verden med et åbent sind, og ikke have nogen forventninger. Præcis. Jeg elsker, hun siger det her med, at vi ikke skal have nogen forventninger, fordi så snart vi får forventninger, så bliver vi skuffet, og så vil vi måske stoppe med at gøre det. Præcis, så beskytter man sig selv, og bange for at blive såret, og alt det der. Så ud at være modig, og opsøge nye venskaber, og hun siger det her med, bare hvis der er en person, du bliver ved med at sige hej til, hej. Og så kan det være næste gang, du er sådan lidt, hvordan går det? Skal vi drikke en kaffe? Spørger du igen, skal vi drikke en kaffe? Det er ikke for at være mega irriterende, men det er jo fordi, det er sådan, det skal opbygges. Præcis. Vi skal op på de der 200 timer, du ved. Kan du huske, da vi boede i vores gamle lejlighed, så havde vi jo en Fakta, der var i nærheden. Vores yndlingsfakta. Og i den Fakta der hver eneste gang han kom forbi, så er det bare, der var nogle bestemte. Jeg ved, hvad du vil sige. Ja, præcis. Der er altid noget bestemt, man snakker sådan, hej. Og til sidst blev de der hej til, hvordan går det? Eller, det blev til samtaler. Du skal ud og rejse, når jeg skal til Grønland. Okay, du skal til Grønland, jeg læser det. Og så bliver det lige pludselig en eller anden form for, ikke et venskab, men et bekendtskab. Jeg har da faktisk en ny bedste ven ham der. Så jeg fra, Oliver fra Fakta. Men det er bare det der med, som du siger, det her med at være åben, og bare sådan være frimodig, og sige, okay. Ja, du rækker hånden op. Ja, jeg rækker hånden op, fordi der kom lige en tanke, og det er noget, vi er sindssygt dårlige til her i Danmark. Vi er så lukket i vores kultur i forhold til det her, fordi vi bliver skræmt af det her med at sige hej til hinanden åbenbart. Vi er ikke så frimodige, men hvis vi gik ud og var mere frimodige, altså jeg kender det godt selv, så vil der også være en større chance for, at man fik nye venner. Men hvad er det så, du mener? Du sagde, at du har oplevet noget med den danske kultur, at når vi går rundt, så tør vi ikke sige hej til hinanden? Nej, vi tør ikke at sige hej. Danske kultur, du kan. Men er det noget, du selv har oplevet? Ja, det er noget, du ved også godt, når vi går ture. Så fortæl det! Når vi går ture, så er jeg meget opmærksom på at sige hej til folk, der. Jeg tænker nu, når vi går ved siden af hinanden, sådan, kender du ham der? Kender du hende der? Nej, jeg er bare flink. Sådan, what a creep. Ja, præcis. What a creep, fordi man siger hej. Jamen, det er jo for underligt, man skal få det sådan. Men det er jo, og sådan tror jeg virkelig ikke, folk har det. Jeg tror faktisk, inderst inde, de synes, det er rart. Det tror jeg. Alle kan godt lide at blive set. Alle kan godt lide at blive set, og alle kan godt lide at få smil, og sådan, du ved. Så hvorfor er det, vi skal gå? Hvorfor er det, vi skal gå rundt og bare sådan, sådan og så snart man kigge ned, og det jeg hader allermest, det er når vi går på fortovet, jeg går imod en person, og personen går mod mig,
Og jeg kan tydeligt se, at den person bare kigger ned. Vil bare ikke kigge på dig. Ikke kigge op, og jeg bare sådan, bro, bare kigge op, så skal du nok få et smil. Ja, hallo. Nogle gange så er jeg bare sådan, kommer du? I'm here, waiting. Og nogle gange så er jeg selvfølgelig den modsatte, hvor det er mig, der kigger væk, for jeg er sådan, okay, ikke lige i dag måske. Ja. Alt efter lige med, hvilket humør man måske er i. Ja, lige præcis. Men det værste, som jeg ikke er så vild med, det er det der med, hvis det er nogle personer, man man kender, og hvor man bare kan mærke, de undgår en. Ja, jeg ved jo godt, man kan have en dårlig dag og sådan noget. Jeg synes bare sådan, den går ondt. Det gør ondt. Den er tarvelig. Og det tror jeg bare igen hører lidt til dansk kultur, fordi vi er lidt private, og sådan, hvis vi ikke har lyst, så er vi også modige nok til bare at måske være lidt sådan lukket, Det er rigtigt. Og det gør, og det minder mig om, altså i Afrika, hvis jeg havde gjort det der, ikke også? Jamen det er det. Ja, præcis. Så er der problemer. Så vil det nærmest blive snakket om. Ja, præcis. Og det er ham, der aldrig hilser på folk. Ja, præcis. Respekt. Og den opdrager dine forældre der, og alle mulige. Det var sådan, Jesus. Men det er rigtigt, den gør ondt. Og vi har begge to oplevet. Ja, vi har prøvet den begge to. What's going on? Jeg var bare sådan, altså, du gør det mod mig. Ja, præcis. Jeg har investeret så meget af mit tid i dig, og vi snakker sammen, og vi snakker sammen privat nu, så smiler vi, og vi griner, og så når vi går imod hinanden, så lader du som om du ikke har set, altså hvis personen ikke havde set mig der, ikke, og så var bare sådan, okay, vanvittigt. Men og igen, der prøver jeg virkelig bare at sige til mig selv, at selvfølgelig blev jeg påvirket af det, for jeg synes, det er dårlig stil, men igen, alle kæmper med et eller andet, så er det noget social angst, at har den person bare haft en lortedag, altså sådan, det kender vi andre også, så du ved, der kan jo, eller har den person overhovedet set mig, altså kan den person have været så meget inde i sine tanker, at personen ikke så dig? Og det er også den, jeg tror faktisk mange, fordi jeg tror vi er så gode til bare, nu skal jeg bare den vej, og nu skal jeg bare hjem, og så kigger man ikke alle mulige andre steder, og fordi man også på samme tid gider at kigge op af, og kigge folk i ansigtet, eller i øjnene, så er man bare sådan, nu går jeg den her vej. Så lige den person kunne jeg faktisk godt forestille mig. Ja, har den person også gjort over for dig, den som jeg snakker om? Nej, det er ikke den samme. Nå, okay, men du ved, hvem jeg snakker om. I'm not gonna tell the name. Nej, men den person, det er virkelig bare en skøn person i virkeligheden, og en, som man bare tænker... Vi vil have et navn. Nej, det kommer ikke til at ske. Men ja, hvor man bare ved, at der er en forklaring bag på en eller anden måde, fordi det der, det kan bare ikke passe. Ja, præcis. Men ja, stadigvæk, det ligger meget mere til danskere at kunne finde på det. Ja, præcis. Nå. Vi kom lidt ud af venskaber, men jeg synes faktisk, det er spændende, og vi kommer til at vende tilbage til den her samtale igen. Og vi gad godt have en tredje person, hvor vi kunne snakke om det her med venskaber. Så jeg synes faktisk, vi skal måske til at parkere den, men igen... sindssygt vigtig snak. Jeg tror, det er et emne, som mange egentlig er interesseret at høre med om, fordi dem, vi har snakket med, også i vores grupper, vores vennegrupper, de siger lige præcis det samme. Ja. Og det der med, det kunne være fedt at snakke om også næste gang, hvad kan man så gøre, for at måske komme ind i de der arenaer igen? Altså skal man starte til en sport igen, eller findes der nogle netværksgrupper, man kan blive en del af i sine byer, eller... Jeg ved det ikke, altså sådan, er der nogle, er der bare nogle fællesskaber, man kan komme ind i, hvis der man faktisk er på udkig efter nye venskaber. Det kunne vi jo undersøge. Det synes jeg, vi skal undersøge, og så skal vi måske spørge os, vores kære venner derude, der er nogen, der har nogle gode om de har nogle gode råd, om der er nogen, der har oplevet at få venner i sand alder også, og hvordan det har været, og så videre. Så lad os prøve det. Ja. Og som, hvad plejer man som som... Hvad for noget? Der er et eller andet, man plejer at sige, som et eller andet. Som vi nu plejer at gøre hver eneste gang. Så slutter vi af med, hvad vil du helst? Would you rather. Ja. Og det er sådan, at vi trykker på en knap, og så kommer der et tilfældigt spørgsmål, som jeg så skal stille dig. Og så... Spændende. Ja. Det er en lille ny en, du har fundet der, det er en ny en. Den er faktisk okay. Altså, den er okay, men jeg tror, jeg kender svaret. Hvad vil du helst kunne bruge Instagram for resten af dit liv, eller Facebook? Ej, den er nem. Jamen, jeg tænkte også, jeg tror, jeg kender dit svar. Ja, Instagram.
Ja. Det var vel også den, du havde regnet med? Det var også den, jeg havde regnet med. Okay. Jamen, jeg tror bare, at konceptet bag Instagram med at dele billeder, poste noget kreativt, nogle videoer, det er noget, jeg går op i, så det er bare en platform, der passer bedre til mig. Og et fællesskab igen. Ja, præcis, fordi der er jo også communities, og det kommer jeg slet ikke lige ind på, men der kan man jo også få nogle fede venskaber og vælge at mødes. Og jeg tror, der er mange, der også får venskaber på den måde. Ja, så den platform passer nok bedst til mig. Har du ikke også valgt den? Jo, det tror jeg faktisk. Okay. Men hvis det var sådan... Jo, skal vi have en mere? Ja, en mere. Okay. Prøv lige at finde en til dig her. Okay. Vil du helst have et kæledyr, en dinosaur, eller et kæledyr, som var en drage? Dinosaur eller en drage? Jeg vil i hvert fald aldrig nogensinde tage en T-Rex. Jeg tror, det er den mest kedelige dinosaurus, der er. Men... Det kunne faktisk... Det kunne godt være, det var sådan noget lidt Game of Thrones, The Dragon. Lige præcis. Father of Dragons. Ja. 100% drage. Altså, okay. Så hvor du bare lige pifter, og så kommer den bare lige og henter dig. Jeg er en fantasifyr. Jeg elsker alt, der er med fantasi, drager, magi. Hvad skulle din drage hedde? Du kan jo godt lide at kalde ting for noget. Det første ord, der kom ind i mit hoved, det var Python. Python? Ja. Men det er jo bare en slange, og jeg hader slanger, så jeg ved ikke... Find på det andet. Ja. Jeg tror bare, jeg vil kalde det ligesom Khaleesi gør i Game of Thrones. Dragoon. Det lyder sygt nok. Yes. Godt, men jeg tænker, vi runder den af her. Lad os gøre det. Yes. Og så igen, endnu en gang tak for, at de følger med og I lytter. Det er så sindssygt. Vores serietal og lyttetal, den er steget. Og det er kun på grund af jer, så tak for det. Fortsæt med det. Fortsæt med at kommentere, del, like og subscribe. Det er mega fedt. Ja, mega fedt. Mega tak fedt. For jer. Tak for jer. Vi ses, venner. Hej. Venner, I bring the vibes, I bring the real. I got the Lord on my mind, I'ma spill. This my friend, this for my fam. This for the ones that are paying the bills. We're bringing the good, the bad and the ugly. Right in the kitchen, we cooking, we talking. Friends on vibes, friends on vibes.